Vi er klar. Kom så. Var der en fisk? Ja, det kan jo godt være, du fanger en gede. Vi fisker med en træerspænder. Vibrakspænder. Du skal lige have en træers sølv vibrakspænder. Med røde prikker. Sølv med røde prikker. På en lille Ron Thompson stang. Med et hjul med 8 kuglelejer. Du kaster godt nok langt. Jeg har kun fanget en. Det er præcis der. Oj, så I det, så I det, så I det. Den efter. Den forsvandt, så I det? Kunne I se det? Hvor er vi igen samme sted? Den tog den. Jeg tror faktisk, jeg fik det der på film, men jeg ved ikke, om man kan se fisken. Det var en kort fight. Det er dejligt, når man får den i et net. Så kan spænderen hoppe ud med det samme næsten. Fordi den går i nettet. Det er det gode ved at fiske med en spænder, eller wobbler. Men det kan også være irriterende nogle gange. Den har en grim hale, den der. Er det blodet, den har, eller er det bare skrammer? Ja. Skal vi kalde det det hemmelige sted ved... Ej, det hemmelige slambassin. Hvad?